Rigtig god kammer. Ja, men prøv lige at se, prøv lige at se, prøv lige at se, prøv lige at se. Rally-race med Volvo i Holsted. Det kæft, mand. Ej, jeg synes altså, den er fesen. Jeg kan bare se den dernede, når den Lad den fremstå på. Nej, så har han forkert skidt på langt frem, men han kørte den rigtigt. Jeg glæder mig godt langt til besøgen på mig. Det bliver godt. Det er godt, det der. Så meget hårdt, så ryger skærmen til den. Jeg vil ikke tage det der for langsomt, men sikkert. Langsomt, men sikkert, siger Frederik. Okay, tilbage. Der er der. Nu skal vi have en orange dusør, som ser ret fed ud. Jeg tror, den også skal spare jo. Den er forhjulstrukken, de kommer forhjulstrukken. Nå, den kan jeg få gassen der for sure. Den er til. Nu. Det var bare udtrukket. Det bliver bare nice, når den skal ordentligt i sving. Jeg vidste, jeg skulle springe. Den eneste, som har Enzo, som bor her i Holsted. Hvis han kommer. Ja, nej. Men... Så for helvede. Nå, I slår. Kom nu, for helvede. Så der var en hund. Nu kommer Flem til at regne. Bare se, at De er skrevet rundt. Og det ryger bare. Hvad fanden er der overhovedet? Er der overhovedet et mønster på dem? Ja. Nu kommer der en golf.
Jeg skal fandme se den herovre. Er den ikke forhjulstrukket? Prøv at se den der. Firehjulstræk deroppe. Har du firehjulstrækker på nu? En lille bitte rollebil. Den man kan kalde 3F'er. Det er faktisk fed bil, fed tid. Jeg synes bare, at alle biler det er Porsche. Nej, det er Volkswagen. Nej, det der mærke er Peugeot. Altså, vi kan ønske os ind til Volkswagen, Peugeot, Golf eller BMW.